Har du hørt om Balder til ordet? Han er en stor mand. En rigtig høvding. Der går rigtig mange historier om ham. Og ja, det meste af alt, det er jo nok løgn. Men det siges, at han udover at drive sin gård på Fyn, også har et fast tilholdssted i Sydengland. Der skulle han have samlet en ordentlig flok krigere. Og det siges, at han bruger al sin tid på at hærge og plyndre. Ja, måske i virkeligheden mest brænde kirker ned. Men Palnatoken, han er en stor.